Og så skal jeg jo have lov til at byde stort velkommen til dig, Peter Bjørn. Tak skal du have. Først vil vi gerne høre, hvad er det for et nummer, du skal spille for os i aften? Jeg skal synge et nummer, der hedder Hey You, som er et nummer, der har været på DRP 4 og min debutsingle. Jeg ved, du har en sjov historie omkring Poul Krebs. Han hævde op på scenen en gang på job, hvor du var med op at synge. Ja, jeg havde jo prøvet at komme ud med min sang en del år, ja. Og var så i gang med en uddannelse, og blev kendt med. Og da jeg så sad og skrev speciale, så dumpede der sådan en mail ind om, at jeg skulle spille med Poul Krebs til sådan en konkurrence, eller til en optræden inde på magasinet i Odense. Og han var ude efter nogle lokale kunstnere, nogle sangskrivere, som han valgte ud, og det blev så meget på Fyn med en sang, der hed The Things You Love. Ja, det var jo lidt af et kompliment, må man sige, ikke? Hvordan var det for dig at komme op og synge med sådan en respekteret kunstner som Poul Krebs? Jamen, det var en dejlig oplevelse, og en stor cadeau. Jeg har jo prøvet sådan i en del år at komme frem i min egen musik, og det, jeg gør i dag, er sådan set det samme, som jeg har gjort de sidste 10-15 år, at jeg prøver at finde publikum til den musik. Mm-hmm. Vi glæder os rigtig meget til at høre din musik, Peter, og jeg synes, at du skal gå op til scenen og gøre dig klar. Ja, det er det. I aften skal du ikke stå her med Poul Krebs, men med de dejlige orkester, så går du bare op.